Pantotensyre, som i gamle dage hed B5, er et af de vitaminer, som vi meget gerne altid skal have nok af i kroppen, fordi det er med til at omdanne fedtsyre og kulhydrater. Og der kan meget let opstå problemer, også i forhold til, til vores hormonbalance og hele sådan omdannelsen af D-vitamin, og er også rigtig vigtigt som neurotransmitter. Og neurotransmitter, det er de stoffer, som skal løbe imellem de forskellige nerveceller. Så det går meget let ud over nervesystemet, hvis vi mangler B5. Det, der er interessant, det er, eller pantotinsyre, det, der er interessant, det er jo fælles for alle B-vitaminer. Det er, at de har en stor indflydelse på nervesystemet, og fælles for dem er også, at de vandopløselige, Så det er et stof, vi helst skal have tilført hver dag. Og det gør man altså bedst ved sund mad. Og noget af det, som øh, tager B-vitaminer fra kroppen, det er noget af alt det usunde mad. Dels fordi, vi, når vi spiser usund mad, så bliver der ikke plads til, til sund mad, og så får vi simpelthen ikke pantotensyre nok. Og det gælder også, at for at de her forskellige nedbrydelser af, af fedtsyre og koldhydrat osv. skal fungere optimalt, så bliver det jo til sådan en negativ, øh, dårlig spiral, for har vi ikke B5 eller pantotensyre nok i kroppen, så kan vi ikke nedbryde det ordentligt, øh, og så ødelægger det også, hvis vi ovenikøbet, spiser en masse junk food. Og faktisk, kaffe øh, skulle også være med til at ødelægge B-vitaminbalancen. Det samme gælder stress. Og sådan stress i almindelighed, der har man nogle gange brug for et ekstra tilskud af B-vitamin. Så der vil også til let opstå træthed og udmattelse, når man har pantotensyremangel. Og der vil også i det hele taget, så vil man kunne mærke sådan nedsat mental ydeevne. Så det er en af de B-vitaminer, der er en rigtig god grund til at sørge for at få tilført i rigelige mængder øh, hver eneste dag for sådan at bevare en optimal funktion.